Hej gode kolleger. Jeg har lavet en lille guide til jer for jer, som ikke har arbejdet med det her deling af dokumenter online. Så ideen er nu, at I har fået et link til et dokument. I det her er det nu vores dagsorden til teammøde. Og i jeres Outlook her, der åbner I simpelthen linket, som ligger her, som hedder Åbent Teammøde. Efter I er åbnet, så ser det sådan ud. Og for at komme videre i det og redigere i dokumentet, går I også lige op i Redigere dokument, som I kan se heroppe. Har to muligheder, og den I skal benytte, det er den, der hedder Redigere i Word Online. Når I bruger den, så kan I redigere i dokumentet online, og så er de ændringer, som I tilføjer, automatisk tilføjet, og når den næste åbner op, så er det hele tiden opdateret dokumentet med de nye ting. Til eksempel her, teammøde 29.10, som vi skal have, kunne jeg tilføje her, at jeg vil have nogle deltagere på, for at kunne huske, hvem der skal være med. Skriver eksempelvis her. Og hvis I lægger mærke til hernede i bunden, så gemmer den automatisk, altså I skal ikke, det er altså ikke nødvendigt, at I klikker med at save, afhængig af hvor hurtigt vores internetforbindelse er, hvor I er. Og som I kan se her, er der nu dokumentet gemt. Og I kan rent faktisk nu bare lukke ned for dokumentet, så er tilføjelserne gemt. Og en af måden, jamen det er simpelthen bare at lukke browseren ned. Og så er de tilføjelser, I har tilføjet, de er gemt automatisk og hænger på. Ideen med denne måde at dele dokumenter, det er jo, at vi ikke har en masse forskellige filer farende rundt imellem os. Og det kan nogle gange være hensigtsmæssigt, at det køres denne måde. Og lige med dagsordenen her, kunne det være fint, når man bare skal tilføje nogle punkter. I andre henseender er filerne rundt i mails er selvfølgelig ok. Men prøv om det lykkes for jer, ellers så må I jo ringe til mig. Og god weekend til jer alle.